Vi skal videre. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Hej alle sammen. Hej alle sammen. Og velkommen til... Can't drive this. Lige præcis. Og Cecilie, hun sidder med en controller og leger med den lige nu. Vi skal spille et spil, folk, der hedder Can't Drive This. Det er et bilspil. Ved du, hvad det går ud på, Cecilie? Et eller andet med, at man skal lave en rute. Ja, jeg skal lave en rute. Og hun skal følge den. Og jeg får travlt, og hun får travlt. Og vi skal se, om vi kan højre og venstre snakke sammen og sådan noget. Det kan vi ikke. Så, men vi går bare i gang. Gør vi ikke? Og vi nu kommer det så, at... Vi er local. Ja. Okay, er du klar, Cecilie? Du skal bare følge vejen her. Sådan der. Så kan du bare køre rundt i cirkler, hvis du har lyst til det. Hvis du ikke har nok fart, så ender du med at eksplodere. Ja, men det er fordi, jeg siger, at det er sådan... Er vi klar igen? Styring. Ja. Ja. Vi prøver igen, folkens. Der er ikke så meget... Ej, shit, det er det! Sådan der. Ej, shit, der er spiler på. Jeg skal lige huske, at jeg kan vende den her. Det skal jeg lige... Jeg tror, jeg bruger vask i stedet for. Okay. Er du klar? Ja. Vi prøver bare igen, folk. Så er I klar? 1, 2, 3 nu. Altså, hvis jeg kan få de der lidt... Unde, vent lige til, jeg er klar for at bokke op! Sådan der. Cecilia. Hvad fanden? Hvorfor drejede du? Jeg havde styr på det. Okay, du skal bare bygge lige ud. Ja, men på et eller andet tidspunkt, så kan vi ikke komme længere, okay. Så vi er nødt til at lave en bane. Okay. Okay, men ja. Hvis du lige venter lidt, 2 sekunder, vent. Der var du fandme heldig. Drej. Det prøver jeg også. Nå, det er jeg skal dreje på. Okay, er du klar igen? Nej, vent nu til jer. Jeg er klar. Kom, du kører for pokker. Kør. Hvor drejer I? Ej! Okay, giv mig lige en chance til at være klar, inden du trykker. Jo, giv mig en chance til at være klar. Tak. Okay. Tak. Så har du fået chance der. Du skal bare følge vejen. Jeg prøver at lave sådan nogle firkanter. Okay. Ja, altså, det er svært, folkens, okay? Er du klar? Ja. Vent til jeg er klar. Hvorfor stoppede du? Nej. Det ved jeg ikke. Okay, vi prøver igen, folk. Det er lidt hektisk det her, fordi du drejer den... Der er ring. Nej, far! Jamen, jeg kan ikke gøre for det. Du kører så hurtigt, jeg når ikke at gøre det. Vi prøver igen. Jeg kan ikke finde noget at dreje, fordi på den ene, den her, der kan jeg... Det er hvad, vi skal prøve at bygge. Jeg har fundet en løsning. Den her løsning er meget, meget mærkelig. Men den virker for mig. Jeg er ikke flere. Du bare kører. Kør med det, du har. Skal vi prøve at bygge? Nej, jeg har fundet en løsning, som vi kan prøve at bygge. Nej, det er min løsning. Lad os prøve at bygge. Okay. Du bruger musen. Ja. Hvordan styrer man? Det ved jeg ikke. Men, jeg placerer det heroppe. Sådan der, nu har jeg lavet en bane til dig. Så kan jeg køre. Okay. Jeg skal lige... Det skal nok gå, det her. Så hvis man bare holder speederen på, så kører man med det samme. Tak for sidst, det var godt for mig. Jeg ved ikke, om... Kan du se, der er noget deroppe? Jeg ved ikke, om man skal derop til. Det vil jeg gerne prøve. Det vil jeg prøve på. Okay. Kom nu! Det ved jeg ikke, hvordan man... Du skal have musen derovre! Du, no. Du skal jo ikke styre over min halvdel, vel? Cecilie, hvor pokker! Okay, det er... Hvad synes du, Cecilie? Jeg synes, det er meget stressende. Lige ud. Lige ud. Jeg skal huske, at jeg skal kigge herovre. Drejning. Der. Ej, okay. Der. Der. Cecilie! Ej, du kan jo bare ikke nogen chancer der. Jeg kan have masser af chancer. Vi prøver igen. Altså, Cecilie, jeg kører nu. Hvad fanden er det her? Nej, hvorfor bygger du ikke? Jeg overvejer lige at gå tilbage igen. Man har altså ikke lang tid, hvor man kan holde stille ude, men nu kører jeg. Prøv bare at kigge lige ud, hvis du kan. Du
kan også dreje med musen. Hvordan? Højre klik, så drejer du, drejer du brikker. Glemte jeg at sige det til dig? Ja. Og for del. Jeg glemte også selv flere gange. Klar, 1, 2, 3 nu. Ej, ja, det er godt. Hvad så, Cecilie? Kom så, kom så. Ja, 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 kom så, kom så. Du er bare tilbage igen. Jeg har mere... Nej, dammit! Den åbnede. Jeg faldt ned i. Jeg ved ikke, om man kunne køre det over den ene gang, måske. Så kører vi. Altså, jeg pludselig kører så hurtigt i stangen, kan man sige. Nej! Dammit! Det er stressende, det her. Okay, folkens, det er meget stressende. Altså, jeg ved ikke, hvem er den mest stressende for dig eller mig? Det ved jeg ikke. Jeg tror faktisk, den er mest stressende for dig. Nej, Cecilie! Skyld dig! Kom så, kom så, kom så! Ja, kom så! Nej, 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 nej! Kom så, kom så, ja! Hvad laver jeg lige nu? Det ved jeg ikke, men jeg kan godt redde den, jeg kan godt redde den. Der er et eller andet her. Nej, jeg var ved en klokke! Jeg ville have ringe på klokken! Fik jeg ikke lov til. Vi kører igen. Vi fortsætter. Sig lige til, når du drejer. Jeg drejer nu. Okay. Rigtig meget, i en rigtig mærkelig bevægelse. Og så går vi ned her, og laver noget, vi ikke skal gøre med det. Ja, det er fint, det er fint, fint. Jeg kører stadig. Jeg kan ikke se noget, der var tåret. Det kan jeg ikke. Der er tåret. Der er noget. Det går godt, Cecilie. Der er en booster her, jeg prøver at køre igen. Ej, den er blind, den booster der. Der er Og der er ild i min bil. Ja, det går faktisk godt. Jeg lever stadigvæk. Jeg får ikke nogen. Du har ikke flere brikker, så. Du siger, der er ikke flere. Der er en klokke. Ej, der er en klokke. Nu har jeg en ekstra ting. Det har jeg også. Okay, det var en flippermaskinebold. Så siger det her. Kom så, kom så, kom så. Det var faktisk meget godt, folk. Vi klarede det godt. Ej, det var faktisk... Der er jeg stolt af mig selv. Det skal du ikke gøre. Så prøver vi. Med hele nogen stolt. Det er en forkert følelse. Det ser lige noget. Så der. Okay, der er røget ned under os. Vi prøver igen, vi kører. Okay, så... Vent. Kom så, nej! Det er helt folkens. Det er så svært. Skal vi bytte igen? Ja. Altså, jeg har ikke... Okay, nej. B-S-D. Så vi skal lige være klar på det. Jeg bruger vest og controller på samme tid. Nej, du prøver ikke at bruge controller. Du drejer bare på den der. Jamen, jeg kan ikke finde ud af at køre lige ud på den. Skal du bare... Okay, må jeg lige være... Nej. Sådan der. Tag den med ro. Du burde slet ikke holde fuld fart fremad hele tiden. Start stille og roligt. Cecilie, hvad laver du? Jeg prøver... Dårlig idé. Mm-hmm. Er du klar igen? Ja, undskyld, vi er muted, ja. Ja, vi er ikke på igen. Sådan her. Kør, far og pokker! Det der, du vil lige ramme den forkerte knap. Det er ikke min skyld. Du skal bygge! Jeg kan ikke bygge! Du er langsom. Nej, du er dig, der kører forkert. Du er dig, der er langsom. Cecilie, det var pokker, du skal ikke bare... Jeg var lige der for fanden! Sådan her, så må du ikke den vej. Jeg kan ikke bygge mere lige nu. Det kan jeg. Der er toget. Du kan ikke gå over forhindringer, Cecilie. Hvad kan jeg så? Du skal ikke sige til mig, hvad jeg ikke kan, og hvad jeg ikke kan. Du kan ikke! Kan jeg godt bare gøre det her? Ja, det kan man faktisk godt. Det er Men du får ikke nogen point her, prøv lige at se. Kør på, pappa! Se, jeg har lavet en kasse derovre, så du kan køre over på pappa! Jeg vil ikke dø. Jeg ved ikke lige helt, om hvad målet er, fordi du får ikke så mange point. Hvorfor drejer du? Det har jeg ikke nogen forstået, hvorfor du gør. Der er ingen grund til, at du drejer, men du gør det alligevel. Jeg ved det virkelig. Jeg bygger bare lige ud.
drejning. Jeg tror ikke, hun har det så godt. Jeg tror, hun er skingrende sindssygt lige nu, den unge dame. Hun skal bare lige teste sin far. Jeg vil gerne derhen. Jeg vil gerne derhen til. Nu dør du til det. Ej, hvor pinligt. Du kan ikke køre over der. Nej, det kan du ikke. Kom så. Sådan der. Hvorfor gider den ikke? Sådan der. Og vi derover til. Okay, du tager random klikken. Nu virker det jeg vil gerne derhen til. Du fik den 264, det er da godt. Nå, folkens. Det var det. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Det var, ja, hvad hed det? Du hed can't drive this. Yeah. Og husk at subscribe til min kanal. Ikke jeres, vores er ligegyldige. Det er min kanal her, der er vigtig. Så, men indtil næste gang, folkens. Hej hej. Og vi bare vil lægge et link til den nede i beskrivelsesboksen. Sig lige farvel. Hej hej. Hej hej.